Nu skal I høre lidt om ældresagen, hvis ikke I ved i forvejen, hvad det er, vi står for. Det, der sådan set er vores valgsprog i ældresagen, det er, at personen er vigtigere end alderen. Og det, der ligger i det, det er, at den her antagelse med, at bare fordi man fylder 60, 70 eller 80 år, så er der pludselig en hel masse ting, man ikke kan eller ikke må eller så videre. Det mener vi er helt passé, fordi vi er faktisk meget forskellige. Der var en dansk kendt læge, som på et tidspunkt sagde, at vi bliver født som kopier, og så dør vi som originaler. Så det er faktisk ret vigtigt for os i ældresagen, hvor vi har medlemmer typisk fra 50 år, og så helt op til på den anden side af 100 år. Og de er altså meget forskellige, og det gælder faktisk også i forhold til IT. Og derfor er det rigtig godt, at Digitaliseringsstyrelsen går ind og arbejder med de her forskellige typer af mennesker, som har meget forskelligt udgangspunkt for at gå på nettet og blive digitale. Prøv for eksempel at forestille jer vores ven Werner der. Jeg tvivler på, at han nogensinde har lært at skrive på skrivemaskine. Og så ser han sådan et tastatur, og så siger han, hvorfor hedder det ikke A, B, C, D, E, F? Hvorfor sidder det ikke i alfabetisk rækkefølge? Det er da et mærkeligt noget, det her. Der er faktisk en af mine kolleger, som har haft den udmærkede sammenligning at sige, at det svarer lidt til, at nu fik I alle sammen at vide, at i løbet af de næste 3 år, så skiler jeg kinesisk, fordi Kina det er fremtiden, så I kan bare se at komme i gang. Xing, xiang, kuang, kuang, hao. Og så tænker man, hvad i alverden er det for noget? Hvorfor skal jeg det? Jeg har klaret mig uden at kunne kinesisk hele mit liv. Hvad er det for noget mærkeligt, noget myndighederne kommer og siger til mig? Og så kan man blive lidt kram i hu, ligesom vores læserbrevsskribent der, og sige, hvad er det for noget, jeg føler, at min identitet sådan set bliver ødelagt. Nå, vi har så 610.000 medlemmer. I morges var det nu altså 611.874, men jeg har ikke noget forrettet. Og det er altså cirka knap hver tredje dansker over 50 år, der er medlem hos os. Vi har 12.400 dygtige engagerede frivillige, og de laver en hel masse arrangementer, blandt andet 60.000 årlige medlemsarrangementer. Og vi rådgiver også på det område. Nu har jeg så lidt undervisningsaktivering her, som vi også har inde på universitetet. Kan I gætte de to områder, der har været i stærkest vækst i vores medlemsarrangementer de sidste 5-7-8 år? Der er to punkter, hvor det bare fuldstændig er boomet deropad. Har vi nogen bud fra salen på, hvad det kan være? IT er den ene. Fuldstændig rigtigt. Hvad er den anden, tror jeg? Det er motion. Bridge og banko og sådan noget, det er der en lille smule af, men det der med fitness og stavgang og så videre, det er blevet det helt hotte hos ældresagen. Og så IT. Og jeg var rundt i vores lokalområder på turné her i efteråret, og der var en problemstilling, som optog alle fuldstændig brændende, og det er det her med digitaliseringen. Altså, hvad skal vi gøre for de af vores medlemmer og de af vores medborgere, der ikke er på nettet? Vi har ventelister til vores kurser. Hvad skal vi gøre? Fordi ældresagen gør faktisk en hel masse på det her område. Ældremobilisering gør også. Digitaliseringsstyrelsen og I biblioteker gør en kæmpe indsats. Og vi har et godt samarbejde med jer rundt omkring. Så det er vældig, vældig godt. Så det med digitaliseringen. Jeg optrådte for et par måneder siden over for en hel masse socialdirektører, som spurgte mig, hvorfor er ældresagen imod robotter og støvsugerrobotter, så sagde jeg, vi er ikke imod. Og det sagde jeg så 4 gange, og så bliver til sidst spurgt, men hvorfor er det, at I er imod robotter? Og sådan er det. Der er nogen, der har den opfattelse, at vi kan ikke lide teknologi, og vi er sådan nogle maskinstormere, og vi synes, at der skal være gåsefjer og blæk alle vegne. Vi synes faktisk, at teknologi er en rigtig, rigtig god ting. Vi har haft IT-undervisning i over 10 år faktisk. Vi har nogle fantastiske, søde PC-supportere, som sidder og rådgiver ældre mennesker i at komme på nettet, og det, der, som de er gode til, det er at tale roligt og stille og forstå spørgsmålet, og ikke sige, så skulle lige kontrolle alt, til lige blum, som hvis det nu var en 17-årig, der skulle lære en at komme på nettet. Så de gør faktisk en rigtig god indsats, så vi kan godt lide det, og vi har endda nogle gode selvbetjeningsløsninger inde på vores hjemmeside, der hedder ældresagen.dk. Og skulle der nu være nogen af jer, som ikke har fået ordnet sit testamente, og tænker, at de børn der, de bliver da også mere og mere umulige, og måske skulle vi tænke på, at om ikke gøre dem afløse, så skrue lidt ned. Så kan jeg anbefale, at I går ind, fordi vi har sådan et selvbetjeningsprogram, hvor der går ind, og så står der, er du mand eller kvinde? Hvor mange børn har du på gule plader, og
så videre, og hvor mange vil du helst ikke nævne. Og så bliver man simpelthen kanaliseret ned igennem systemet, og så får man at vide, jamen du bliver nødt til, der er tvangser og personer så meget, du skal gøre sådan og sådan. Så kan man gå hen til sin, det er ikke et testament i sig selv, men man kan gå hen til sin advokat, få lavet et testamente til en meget billigere pris, end hvis han skulle sidde og spørge en om alle de ting. Og det er et produkt, som vi faktisk er ret stolte af, og det er vi, fordi der er en tankegang i det, som jeg tror, at mange offentlige myndigheder kunne lære af. Og det er det her med at gå på nettet. Det er altså ikke bare, at man så får man 100 blanketter og spørgsmål, nøjagtigt ligesom hvis det var i papir, men at simpelthen lidt begavet bliver ført igennem og siger, jamen hvis du slet ikke har nogen børn, så skal vi jo slet ikke stille alle de her spørgsmål, så skal du herover. Jeg har helt klart det indtryk, at den her tankegang er Digitaliseringsstyrelsen fuldstændig med på, og vi har faktisk ikke rigtig noget udstående med Digitaliseringsstyrelsen. Vi har et mægtigt godt samarbejde på mange områder med Seniorsurf og Sikker på nettet osv. osv. Men der er altså nogle politikere og nogle kommuner og nogle myndigheder rundt omkring, som ikke rigtig har forstået det her. Og jeg er rigtig glad for, Jimmy, du sagde det med, at det handler om kommunikation. Altså dårlig kommunikation. Hvis man tror, at man kan slippe væk fra dårlig kommunikation ved at gå på nettet, så tager man fejl. Altså det svarer lidt til, at man vil fortynde en lys pilsner ved at hælde vodka i, ikke? Fordi det bliver altså bare dobbelt whopper meget værre, hvis det er dårlig kommunikation på nettet. Ja. Så der er nogle fordele. Jeg er selv en glad digital borger, og når jeg skal ind på biblioteket, og det er ikke engang noget, jeg finder på det her, det er faktisk rigtigt, så elsker jeg at gå ind og søge, og hvad er der, og så videre, kan man reservere, og det hele går så gesvindt, og så får man besked per e-mail og sms, hvis man vil det. Det er jo fantastisk godt. Jeg sparer tid, og I slipper for at skulle snakke med mig, og det er faktisk rigtig behændigt. Det, der lidt er problemet i hele den her digitaliseringsbølge, det er, at der er nogen, som ikke helt har forstået det her med kommunikation og motivation. Og de går ud og siger, nu skal du blive digitaliseret, du skal tvangsdigitaliseres. Det lyder næsten som tvangsteriliseret, jeg ved ikke, hvad det er for noget. Og i øvrigt, så skal du gøre det, fordi så kan vi op i kommunen spare 100 kroner i administration. Okay, nej, hvor lyder det sexet, det har jeg vel nok lyst til, det der, ikke? Det er overhovedet ikke sådan, man motiverer mennesker. Det handler om, det er jo netop, at man kan få noget mere fleksibilitet, og at man måske kan blive mere uafhængig af åbningstider. Nu skal jeg snart ned og have fornyet mit pas, som jeg dog ikke behøvede at vise, da jeg skulle her til Aalborg, men jeg skal snart til udlandet, så skal man jo have sit pas med osv. Og så fandt jeg ud af, at borgerservice i Lyngby-Taarbæk Kommune, der skal jeg møde op. De har sørme åben fra kl. 9.30 til kl. 15.30. Hold da op, hvor er det flot service. Det passer da enormt godt ind i min arbejdshverdag, ikke? Der ville det jo være smart, hvis man kunne gøre sådan noget digitalt. Så der ligger helt klart nogle fordele også for borgerne at være med og komme ud og fortælle lidt mere om det. Derudover, så er der jo de grunde til, nu viste du godt nok, Jimmy, at vi er helt vilde med at gå på de offentlige hjemmesider, men der er mange af vores medlemmer, som går på nettet af nogle helt andre grunde. Jeg har en sød, gammel moster, som har en nabo, der er endnu ældre, og det er en dame på 93 år. Hun har lige arvet sine børns computer. Og hvorfor? Så kan hun sende e-mails til børnebørnene. Altså, det er jo sådan nogle ting, der gør, at folk vil på nettet. Så lad os prøve at fortælle om de fordele, man selv kan få ved at blive digitaliseret i stedet for. Og så kommer der også nogle besparelser for det offentlige, og det skal I også have lov til at glæde jer over. Men det er altså ikke det, der er den store driver for, at folk går på nettet. Så har vi nogle tal her, og det ligner sådan set meget de tal, som du viste, Jimmy. Så jeg vil ikke gå for meget træmme for meget rundt i det, men det viser igen, at vi har den her aldersmæssige profil, at det er de ældste, der sjældnest er på nettet. Der bliver også en tidsmæssig udfordring. Der bliver også en tidsmæssig udfordring? Okay. Den har vi set, den her. Ja, men det er, når man simpelthen bliver grebet af den hellige ild, du ved, så går det derudad. Ja. Og jeg vil lige sige om det her, ved at gå på nettet og ikke gå på nettet, at vi har lavet et fremtidsstudie for ikke så længe siden, hvor vi stillede det meget interessante spørgsmål, om man synes, man kunne følge med i den teknologiske udvikling. Og måske ikke overraskende, så hvis vi spørger dem, som er i 70'erne og 80'erne, så er det altså cirka halvdelen, der svarer, at jeg kan ikke følge med i den teknologiske udvikling. Så har vi så spurgt, er det noget, der bekymrer dig? Og de ældste, der ikke kan følge med, det er sådan set dem, der er mindst bekymrede. Og det er netop fordi, jamen, jeg har levet hele mit liv med, at jeg sender postkort, når jeg er på ferie, og hvis der er noget, jeg er tvivl om, så slår jeg op i Salomonsens leksikon, som jeg har stående på hylden fra 1964,
Og det har jeg sådan set klaret mig fint med. Så der er altså nogen, som ikke rigtig har set behovet for at blive digitaliseret. Så det, der skal til, det er altså, at vi gør løsningerne mere brugervenlige, at vi fokuserer på, hvad er det, borgerens behov er, i stedet for at sige, at vi skal spare pengene offentligt, og nu skal du saftsuges med se at blive tvangsdigitaliseret. Og så at vi samarbejder om nogle gode løsninger, netop som vi har et godt samarbejde med biblioteker og digitaliseringsstyrelser. Fuldmagter har vi været inde på. Undervisning har vi sådan set også været inde på. Jeg fornemmer et vist tidspres her. Så jeg vil lige sige til sidst, at altså, vi bliver aldrig alle sammen vi bliver ikke digitaliseret alle sammen. Det kommer ikke til at ske. Selv i de yngste grupper var der jo 2-3%, Jimmy, der ikke var digitale. Og det er da altså også et vist antal borgere, når man ganger det op på hele befolkningen. Så derfor så er jeg glad for, at da vi holdt konference om det her for et par måneder siden, så var der flere politikere, der lovede og sagde, jamen vi skal nok sørge for, at der er på den digitale motorvej, så er der altså et nødspor for dem, der skal have manuel betjening. Det synes jeg også er det eneste værdige at gøre. Så vi vil godt have et digitaliseret samfund, men i et humant tempo og med hensyn til alle. Tusind tak.